Der er noget, jeg gerne vil sige dem. Jeg føler trang til at betro mig til nogen. De kender det sikkert fra dem selv, ikke? Man har gået og tumlet med et problem, som man ikke kan finde nogen løsning på. Og så vil man gerne dele det med andre. Selvom man måske hellere burde lade være. På den anden side, så lever vi jo i en tid, hvor man kan sige alting. Folk er blevet friere og læser på fordomme og moral og alting, så hvorfor skulle jeg så ikke også kunne betro mig til dem? Og sige det lige ud. Selvom det, jeg siger, vil farve. Ja, måske endda chokere. Men det er jeg forberedt på. Og nu siger jeg det. Lige ud af landvejen. Så må de tænke, hvad de vil. Det skal frem. Og nu går der hul på ballonen. Jeg har en for lille. Ja, nu må de ikke misforstå mig. Jeg ved godt, hvad de tænker på. Det skal heller ikke bebrejdes dem, for jeg tænker ikke på andet nu om stunder, men altså. Når jeg siger, at jeg har en for lille, så tænker jeg på noget, der hænger meget sammen med den, de sidder på. Med den, de sidder og tænker på. Med andre ord. Jeg har en for lille blære. Så er det sagt. Alle os med for små blære kommer alt for sjældent sammen og får talt ud om vores problem. Og en lille blære er et stort problem. Det kan de almindelige blære selvfølgelig ikke forstå. Tænk bare på sådan noget som at gå i biografen. Tror de, jeg har været inde og set Borte med Blæsten eller Dr. Zhivago? Nej. Til gengæld ser jeg 100 kortfilm om året. Det er sgu ikke morsomt. En gang bogede jeg mig i det kongelige med min kone til. Lang dags rejse mod nat. Jeg var ude 34 gange. Og vi sad midt på en række. Det bliver man ikke populær af. Bodil Kjær kan huske mig endnu. Og jeg får stadigvæk julekort fra tissemanden. De kan ikke forstå det. Men jeg kan godt forstå, hvorfor der er nogen medlemmer af Folketinget, der altid kun kommer op for en kort bemærkning. Begynder de at se det videre perspektiv? Det er simpelthen af vital betydning, det er herinde på. Hvad kan det for eksempel nytte, at Thomas Lo Nielsen har en pragtblære, når småblæren Heinicke hele tiden stikker af? Det er de store blære, der regerer verden. Tro endelig ikke, at jeg ikke har gjort noget for at udbedre min lille afvigelse. Jeg har hørt for eksempel, at ophold i store højder med påfølgende chokpåvirkning skulle have en gunstig indflydelse på den. Jeg lejede straks en privat flyvemaskine med pilot. Så får det brist eller blære. Bære, tænkte jeg. Han tog mig meget højt op og afsluttede turen med en serie hurtige loops. Og nervepigerne dyk. Nå, hvordan går det så, sagde han, da vi var landet. Ja, jeg er desværre kommet til at besørge en lille tår, sagde jeg. Ja, det kan vel ikke være min skyld, sagde piloten. Nej, men det er deres skyld, det er kommet ud gennem ærmet. Hver dag nedlægges et af de små hyggelige huse, der altid var i nærheden, når det kneb. Nu er der kun de underjordiske tilbage, men enten det så er Urban Hansen eller Pissoir Jørgensen, det sorterer under. Det eneste forsonende ved disse etablissementer er, at der dog er tappegelænder, så man kan holde sig, til man kommer ned. Alle os
der altid sad med hånden i vejret i skolen. Vi bliver simpelthen behandlet af helvede til. Selv på restauranter gør man alt, hvad man kan for at genere os. Hvem kan holde til at sidde og spise aspargessuppe ved siden af et indendørs springvand? Nej, vel? Og før stod der herrer på den ene dør og damer på den anden. Enkelte steder endnu gentlemen for at holde visse elementer ude. Nu må man løse rebusser for at orientere sig. Nu er der enten en hane eller en høne. Rokokodamer og rokokoherrer. Piger på potter og mannekenpisser. Fisk i alle størrelser, med og uden bukser. Og man har sgu da svært ved at koncentrere sig i sådan en situation. Så må man bare tage en chance. Det gjorde jeg forleden. Jeg endte i en telefonboks. Og der var endda en handtelefon på døren.